overvejer du at skifte bogholder? Virker det svært og uoverskueligt? Med Averno's Simple Onboarding-proces gør vi det nemt for dig. Vi sørger for, at du føler dig tryg hele vejen fra de første opstartsmøder, hvor vi afstemmer forventninger og afklarer dine behov, til det praktiske onboarding, hvor vi sammen gennemgår dit bogholderi og får styr på praktiske detaljer. Inden for 3-5 uger overtager vi dit bogholderi ifølge aftalen og bliver din økonomifunktion. Det er nemt med Averno's. Kontakt os i dag.